Hej og velkommen til videoen her. Jeg skal vise en videodemonstration af den nye app, der hedder tidsregistrering, og hvordan den fungerer. Den her app er så specifikt lavet til Tagensvej Pakkeshop, men når der så kommer nogle andre, der har brug for noget andet, så laves det selvfølgelig alt afhængigt af deres ønsker. Den har sådan set to forskellige sider, hvor den ene side er en tablet-side, og den anden side er en admin-side, som butiksejeren kommer til at have. Hvis jeg starter med at logge ind på admin-siden her, så kan du se her, der er to forskellige mails. Det er den ene mail, og den anden mail. Jeg holder dem lige sideløbende, så man kan vise tablet-siden og admin-siden på samme tid. Så logger vi ind. Allerførst så vil den logge ind på registreringer, men jeg vil faktisk lige vise dig tabben, der hedder ansatte. Her kan du se alle de personer, der kan tjekke ind og ud, når det er, de møder op på arbejdspladsen. Du kan ændre deres navn, du kan slette dem, og du kan tilføje en ny. Lad os prøve at tilføje en ny her, der hedder Hans Hansen. Og du behøver ikke at tænke på store bogstaver, det klarer systemet for dig. Så kommer Hans Hansen, og du kan selvfølgelig også ændre hans navn, hvis du ønsker det. Den side, hvor det er så den tablet, der vises på når du møder op på arbejdspladsen. Så kan vi se, at Hans Hansen er der, og så har vi mit navn der og sådan. Lad os sige, at han har mødt op på sin arbejdsplads nu, og nu vil han tjekke ind. Så klikker han på sit navn. Vil du påbegynde arbejdet kl. 16.09, og kan vi se, klokken er 16.09 lige nu. Ja, jeg vil påbegynde arbejdet. Og det er så de ansatte. Hvis du går hen på admin-siden og klikker på den, der hedder registreringer, så kan du se, at der er en, der er på arbejde lige nu, og han påbegynder sin arbejde. Den her dato, og det er typiske dag. Og så har vi den her, som jo er så stadig i gangværende, og derfor er der ikke et sluttidspunkt. Det jeg gerne vil vise nu, grunden til at jeg viser de to sider på samme tid, det er fordi, at lad os sige, at jeg også har mødt op på arbejde. Jeg har også mødt op. Så vil den skifte, men den skifter også her live. Så der er live notifikationer, man får, eller live opdateringer. Så real time data er det, man kalder det, ikke? Lad os sige, at Hans Hansen han har glemt at tjekke ud. Så klikker vi på hans navn som admin, og så vil du afslutte arbejdet. Ja, det vil jeg gerne. Så vil den skifte herned til. Hvis du faktisk går hertil, så kan du se, at Hans Hansen er kommet tilbage på ikke arbejde. Og det er så to vidt forskellige hjemmesider, der kører på samme tid. Den ene kører på tabletten, og den anden kører på din telefon, eller din laptop, eller hvor end du så ønsker at logge ind som butiksejer. Så vil den fortælle dig, at han har arbejdet i 1 minut. Og når du hover musen over, så kan du se, at du faktisk kan klikke på den. Og det er fordi, at du kan ændre på det tidspunkter, som den her person eller den her medarbejder er kommet. Lad os sige, at den her person kom i stedet for kl. 16, eller han afsluttede kl. 18. Og så skal vi klikke gen. Så vil den genberegne arbejdstiden. Det tog om 1 time og 50 minutter. Og han kom kl. 16.09 og gik kl. 18. Hvis vi faktisk skifter den her til, at personen han har været på arbejde i 6 timer, så vil du faktisk se, at hvis du bemærkede det, at man ikke kan ændre pause i minutterne, men det er fordi, det er fuldt automatiseret. Så hvis du kommer 6 timer efter, og det er så, ja lad os bare sige 20.30, okay. Og det skal være 22.30 for at blive 6 timer efter. Det er lige meget, der er lavet en brugerfejl her. 22.30, så vil den automatisk ændre den her. På samme tid her kører den også live, så hvis personen her eller på tabletten klikker, som jo er mig, i øjeblikket, så mit navn her, hvis jeg klikker ja, jeg har afsluttet mit arbejde, så vil den også live ændre sig her. Du så i den live opdatering gå ned hertil. Jeg kan også godt slette den, hvis jeg ønsker. Okay, en anden use case. Lad os forestille os, at den her person her, han faktisk har glemt at tjekke sig ud. Lad os sige, der er gået en hel dag. Så når der er gået over 12 timer, så vil den faktisk lige give dig en lille advarsel her. Og den her person har været på arbejde i 30 timer og 5 minutter. Du vil nok lige tjekke det ret på det. Det er nok ikke rigtigt. Udover det, lad os lige prøve at tilføje en helt ny arbejdstid, uden at du behøver at starte og slutte. Så kan du starte, du skal vælge en medarbejder. Det er den, vi lige har oprettet jo. Og det er mig der. Lad os tage Jens Kjær, og lad os sige, at han har arbejdet i juni måned. Og han sluttede
også juni, og han arbejdede i 15 timer. 15,5 timer. Grunden til, at det siger, at den ikke beregner alle de 15,5, det er jo fordi, han har holdt en halv time pause. Så vil den så selvfølgelig også lige advare dig, fordi det er ikke så typisk, at der er nogen, der har en 15 timers arbejdsvagt. Men det du så kan gøre, det er at filtrere på fra dato og til dato, hvis du har bemærket de her to heroppe. Så lad os se, jeg vil have alt det, der kommer fra 1. juli af, så har den jo fjernet den, der hedder juni. Alt før den vil ikke vises. Og det er typisk, når styrelsen vil have en bestemt dato. Der er også en til dato, hvis du gerne vil bruge den. Og den rejser så selvfølgelig ikke, fordi den her faktisk er den 16. i 7. 2025. Så hvis du vælger alt før den filtrerer den væk. Så der kan du godt gøre. Når du har filtreret, og når du har alt den data, du har brug for, så kan du klikke eksporter PDF. Lad os prøve at gøre det. Sådan. Så vil den danne sådan en PDF, som den gemmer på din computer eller din telefon, og så kan du sende den direkte videre til styrelsen, der har brug for at se det. En anden ting er, at hvis du sletter en ansat, vil du slette ham? Ja, det vil jeg gerne. Så kan han faktisk ikke skrive sig på her mere. Han er væk. Han er der ikke mere. Og alle hans registreringer er også væk. Nu er der kun en registrering tilbage. Og hvis du husker, så havde vi også Hans Hansen på. En anden ting, jeg vil vise, det er, hvordan det fungerer på telefonen. Fordi at den fungerer faktisk som en helt almindelig app på telefonen. Appen ser sådan her ud nu. Men det man kan gøre, inden vi begynder at bruge den, det er på din tablet, både Android og iOS. Så kan du klikke på den her knap hernede, der hedder del. Og så kan du klikke på tilføj til hjælpeskærm. Og så kan du skifte navn på den, hvis du ønsker. Så klikker vi tilføj, så kan du se den her på hjemmeskærmen. Når du klikker på den, så er det bare en helt almindelig app. Helt almindelig. Og du kan logge ind, og du husker dit login. Nu logger jeg ind med mit Face ID. Den fungerer helt almindelig som en app. Helt almindelig. Eksporter PDF virker også. På samme måde, som den vil gøre på computeren. Den er bare tilpasset telefonen. Og så kan du logge ud selvfølgelig. Du kan prøve at logge ind med den anden profil her, for at vise, at det også virker her. Virker også helt fint. Kan du prøve at begynde arbejdet. Og den fungerer jo så som tabletten, den her side, ikke? Det var det, jeg havde. Og hvis der er nogle spørgsmål, så siger du endelig til.